Vi er nu sejlet op et stykke forbi Kap Alexander og er i Smitsund. Ikke langt fra Canada. Her skulle der være gode chancer for at se isbjørne. Det ligner en sæl, der ligger her, men det er svært at se. Her er det helt tydeligt, at vi ser en sæl. Vi sejler i øjeblikket over mod Canadas kyst, og det er planen at sejle sydpå langs kysten. Vi er heldige. Nu har vi også set en isbjørn på turen. Fra broen bliver vi orienteret om, hvor der er set en isbjørn. Der blev sagt isbjørn i klokken 2, og alle styrter over i skibets højre styrbord side og retter kameraerne skråt fremad. Fint system. Den kigger lidt efter os, men den ved godt, at vi ikke er farlige. Nu forlader isbjørnen os desværre. Den har ikke tid til at optræde for turister længere. Vi kan virkelig se en stor del af Canada. Her kan vi tydeligt se Nord-Canadas kyst. Her har vi hele strækningen. Så har vi igen fået øje på en svømmende isbjørn. Desværre er den i samme retning som solen, så den er ikke så nem at se. En af de andre passagerer var så heldig at tage en serie foto, da isbjørnen forsøgte at fange en sæl. Isbjørnen er verdens største rovdyr. Den kan blive ca. 2,8 meter lang og veje op til 500 kilo. På land kan den løbe op til 55 km i timen. Den lever af sæler, fisk, snehare, polarræve, lemminger, søfugle og unge hvalrosser. En isbjørn kan klare sig selv efter 2-3 år og bliver kønsmoden efter 3-4 år, men parer sig kun hver tredje år. Stakkels hanner. Vi har den også fra den anden side. Den var lige i vandet ude for os der. Det er yderst sjældent, at indbyggere og turister ser en levende isbjørn.
Vi er stadig heldige at kunne filme en her. Så siger vi farvel til isbjørnen. Det blev tid til at spise et grillmad på dækket. Det er en dejlig og helt speciel oplevelse. Vi er klædt godt på, og vejret er fantastisk. Vi sejler nu tilbage igen mod Grønland. Vi er nu sejlet sydpå i 4 timer og går i land på klipperne ved Kap Alexander. Her skal vi opleve den store koloni af søkonger. Søkongen er en alkefugl, der især lever i dette område. Den er 17-19 cm stor, har en kort hals og et lille næb. Som vi kan se her, er sommerdragten sort med hvidt på undersiden, og vinteren er den også hvid på strube og brystet. Søkongen har et vingefang på 40-48 cm. Det er virkelig et flot syn at se de store flokke af søkonger flyve over hovedet på os. Så skal søkongerne have fred igen, mens vi sejler videre sydpå mod Siu Rapaluk. Ja, så forlader vi Kap Alexander.